Ja, det må du gerne. Ja. Kommer jeg lige til at tænke på. Gider du holde lidt øje med, Linnea? Halvbræd igen. Så lige udvendig side med rundt i hjørnet der. Så prøv at komme dem på skråt igennem, så du kan få lidt sidebevægelse med. Og kom nedefra heroppe af. Kom, tryk. Ja, og halvbræd. Tempoveksling, lidt frem igen. Og tilbage, halvbræd ind til hjørnet. Ja, godt. Halvbræd udvendigt igen. Tryk med svingen. Tryk. Ja, og halvbræd. Han skal ikke løbe lige. Forskellen på at trykke ham frem til en halvbræd, hvor du møder lidt på tøjlen, så den ikke bare løber, men så den omsætter til en samling. Ja. Runde ham til indvendig side. Der. Godt. Sådan. Godt. Prøv at tage lidt galop med os. Lige pas på, at den udvendige tøjle igen ikke bliver for lang. Ja, godt. Godt, så prøver du bare at korte galoppen lidt ind, samler ham lidt til. Bliv siddende godt tilbage, så til i sædet, og bliv ved med at ride ind i samlingen. Samle lidt mere. Kom, samle lidt mere til. Meget mere så. Prøv at gå langsommere. Kortere. Ja, kortere. Hold ham lidt rundt til indvendigt. Ja, rigtigt. Så rider du lidt med igen. Og korter ind igen. Og sæt dig dybt i sædet og tryk med sjenglerne. Sæt dig dybt til og tryk med sjenglerne. Langsommere. Prøv at korte ham mere ind. Prøv at ride helt langsomt. Helt kort. Det kan den godt. Helt kort. Bare sæt dig til at ride. Og kort til. Og kort mere. Meget mere. Meget mere. Langsommere. Langsommere. Ja, bare bliv ved. Kort ham mere ind. Sænke til. Ja, rigtig Line. Rigtig. Sid til at ride. Rigtig. Godt. Så glider du lidt med igen. Godt. Klap ham. Sådan. Og igen veksle lidt med tempoet.
Ej, hvor er I gode. Flot. Og lige kort ham lidt ind igen, så prøv at vende volde tilbage, eller skråt igennem og tage lidt kontra. Bliv ved ham halvbræt. Kort galoppen lidt ind. Halvbræt. Stadigvæk glide med rundt. Sidde tilbage. Ja, rigtigt. Godt, og halvbræd med det samme igen. Ja, rigtig der, Line. Godt, og tryk, og tryk. Ja, godt. Ja. Skal jeg prøve at kigge? Ja, det er flot. Ja, godt der, Line. Der får du trykket lidt mere sammen på ham, ikke? Flot. Kom. Godt. Lidt galop til højre. Er han sød, Linnea? Ja, Julie, hun kan ikke lige finde ud af det der venstre mod venstre noget. Er han sød, Linnea? Er han sød? Det var godt. Ja, godt, Line. Hvad? Ja, det kan du godt. Du kan godt tage lidt kontra med. Hvad siger du? Imens jeg lige gør det. Ja. Har du fået den på plads? Ja. Okay. Så kan du ride lidt igen. Prøv at ride ind foran. Kort ham lidt. Ja, okay. Godt. Fint. Kan mærke, at traven bliver lidt bedre nu her også, hvor du har galopperet lidt, ikke? Du får da også sat lidt bedre til her. Godt. Skal du lige prøve en øgning? Ja, skråt igennem. Okay. Skal nok ride lidt mere til, Line. Prøv lige at tage op af langsiden her. Prøv at ride til alt, hvad du kan. Bare sæt til. Kom.
Kom. Kom. Ja, det er flot. Prøv at komme igen, skråt igennem, så sæt dig lidt til og bare red afsted. Og hold samlingen på ham. Jeg kan mere endnu, Line. Prøv lige langsiden igen. Kom, kom. Tryk, tryk, tryk. Kom. Oh. En gang mere. Tryk, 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 tryk. Ja. Hvad? Ja, det er lige det. Kommer du lige ind med op ad langsiden?